Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan gange to matricer sammen. Og for at man kan gange to matricer sammen, lad os bare prøve at se på eksempel med at gange A med B. Så skal antallet af rækker og kolonner i A og B matche. Det er sådan, at hvis A har m rækker og n kolonner, så kan det kun ganges med B, hvis B har n rækker og p-kolonner, altså at antallet af kolonner i A er præcis det samme som antallet af rækker i B. Så lad os starte med at prøve at se på et eksempel, hvor det er tilfældet. Og det kan være ved de to matricer, jeg skriver op herover. Hvis vi ser på, at A er givet ved 1, 3, 2 og 4, og B er givet ved 5 og 7, så kan jeg prøve at se, om vi kan gange de her to matricer sammen. Så lad os prøve at se videre på det. Først så kan vi lige til, at A den har 2 rækker, så det er en 2 gange, og 2 kolonner, så det er en 2 gange 2 matrix, og B er en matrix med 2 rækker og 1 kolonne, så en 2 gange 1. Og hvis vi ser på det, så kan vi se, at A kan ganges med B, der rækker der antal kolonner i A er lige med antal rækker i B. Så det kan godt lade sig gøre. Havde man derimod prøvet at gøre det den anden vej rundt, og så sige, at man vil sige B gange A, så vil man løbe ind i problemer. Fordi B har en kolonne, men A har to rækker, og så passer tingene bare ikke sammen, så de her to, de kan ikke ganges sammen. Så langt så godt. Lad os prøve at se på det her eksempel, hvordan man reelt ganger de her matricer sammen. Så jeg tager lige en kopi af dem her. Så kan jeg prøve at flytte det ud et andet sted på skærmen. Sådan der. Og så har vi matricen A heroppe. Det her det er mere for, at jeg lige kan få skrevet det rigtigt op. Og så mangler vi de her 5 og 7, der skal stå hernede. Og det her ord, det behøver vi egentlig ikke mere. Så det er for lige svært ud. Så langt så godt. Når vi så skal prøve at hente ud af, hvordan de her ting skal ganges med hinanden. Så vi kan lige prøve at skrive, at det skal være lige med. Og så kan vi prøve at få skrevet op, hvad det egentlig bliver lige med. Fordi det bliver til en ny matrix med samme antal rækker, som der er i den første. Så det bliver noget med 2 rækker. Fordi det har den første matrice, vi ser på, og resultatet får også en kolonne. Så vi ender altså med at få et resultat på den her form med A og B. Og så skal vi finde ud af, jamen, hvad skal A og B være. Og den måde, man beregner den på. Jeg prøver lige at få skrevet op her, så den lidt tydeligt, mere tydeligt med, hvor hvad kommer af. For at bestemme værdien af A, så skal jeg tage 1-tallet herop og gange med 5. Så det bliver 1 gange 5 plus. Og så skal jeg tage 3-tallet her og gange med 7-tallet, fordi jeg skal bevæge mig hen af den første række og ned af den første kolonne for at få den værdi, der står her. Det bliver så noget med 3 gange 7, og hver eneste gang vi har sådan et par, jamen, så ganger vi den sammen og lægger til det, vi har fået tidligere. Tilsvarende for næste værdi, jamen, så har vi en værdi på 2 hernede. Vi skal have gange med 5 heroppe. Plus, og så
Den sidste værdi, det er vores 4-tal her, der skal ganges med 7'eren. Sådan der. Og så har vi i hvert fald fået et farvestrålende udtryk. Så det er den måde, man ganger dem sammen på. Så mangler vi lige at regne tingene færdigt. Vi har 1 gange 5, det giver en værdi på 5. Plus 3 gange 7, det er 21. Så det var de to øverste værdier, så de nederste, det bliver noget med 10 plus 28. Og så skal jeg bare lægge dem her sammen, så er vi på 26 for oven og 38 for neden. Og det er resultatet, hvis man ganger de her to matricer sammen. Så nu vil jeg prøve at give jer en lille udfordring, der hedder, at I skal prøve at gange to matricer sammen selv. Og de to matricer, der skal ganges sammen, det er den her over, der hedder minus 2 og 4, der skal ganges med 3, 4, minus 1 og 8. Og så skal vi så skrive resultaterne herover i en matrix. Men først så vil jeg have jer til at svare på, hvor mange rækker og søjler er der i svaret. Så antal rækker, det skriver I det her felt. Og så søjler eller kolonner, det skriver I feltet herover. Godt. For at finde ud af, hvor mange rækker og kolonner eller søjler, der bliver, så starter vi lige med at skrive dimensionerne op af den her. Den første, den har en række, to kolonner. Så det er dimensionerne på den matrix. Og dimensionerne på matricen herover, det er en 2 gange 2 matrix. Fordi vi har to rækker, og vi har to kolonner. Så langt så godt. Når jeg så ganger de her to matricer sammen, så dimensionerne på resultatet, jamen det er den første af dimensionerne herover og den sidste af dimensionerne herover, fordi de to andre her, totallet her, går ud med totallet her. Så resultatet vil blive en 1 gange 2 matrix. Derfor har den en række og to søjler. Så langt så godt. Så lad os prøve at finde ud af, hvilke værdier der reelt skal være i de der størrelser for at komme videre. Og det vil jeg igen gerne have jer til at regne lidt på, og så skrive i felterne her ved siden af. Så når vi nu ved, hvilken form matricen har, så kan jeg sige, at der skal være et resultat i det her felt for den første plads, og et resultat herover for den anden værdi. Og det er så jeres opgave nu at fylde den ud. Det får jeg lige lidt tid til. Hvis vi skal prøve at regne på, hvilken værdi der kommer til at være her i det første felt, jamen så er det, at vi skal prøve at tage den første række, vi ganger igennem med her, med den første kolonne, altså minus 2 gange 3 plus 4 gange minus 1. Så det er noget med minus 6 minus 4 lige med minus 10. Det var den første, og tilsvarende for den anden værdi, altså den her over, så har vi igen minus 2 gange, i det her tilfælde 4, 4-tallet herop, plus 4 gange 8. Og så skal vi have lagt det her sammen, så det første det bliver minus 8 plus 32, så det bliver noget med 24 i alt. Så resultatet skulle meget gerne give minus 10 og 24. Det var et eksempel på, hvordan man kan gange to matricer sammen og finde ud af, hvor store dimensionerne er på resultaterne. Det håber jeg har fået noget ud af. Tak for nu.